Den tidligere pornostjerne Katja K. vil sælge sine gamle pornoscener som kryptokunst. Og hun er langt fra den eneste, der går ind i kryptoverdenen. Det er nemlig et marked, der vokser i allerhøjeste grad. Lad os lige prøve at se et par overskrifter her fra de seneste måneder. Kryptovaluta er i gang med at ændre vores verden, så nu skal der ryddes op i de digitale børser. Og advokater ruster sig til gennembrud på spirende marked for kryptovaluta. Men det er samtidig også en fuldstændig fremmed verden for rigtig mange af os, inklusiv mig selv. Så derfor er jeg rigtig glad for, at jeg lige har fået dig i studiet, Sammy McKenna. Du er en af de danskere, der køber kryptokunst. Prøv lige at lægge ud med at forklare mig, hvorfor gør du det? Ja, jeg tror, det kan godt være svært at forstå, hvorfor. Fordi du får jo ikke noget fysisk. Du får jo kun noget online. Men det, der er med kryptokunst, er, at oftest køber du dig ind i et fællesskab, hvor du får nogle unikke muligheder. Så ligesom at andre virksomheder laver samarbejdsaftaler med hinanden, så er det samme oftest gældende, når du køber dig ind i kryptokunst, en kollektion. Så jeg får muligvis nogle første retter til at købe mig ind på en fremtidig kollektion eller nogle andre aftaler. Og ellers ud over det, så er det sjovt, fordi det er en anderledes måde at have kunst på. Vi skal tale videre lige om lidt. Jeg vil godt lige byde velkommen til en anden gæst, vi også har. Det er dig, Kasper Jacobsen. Du er med på et link her. Hej. Du har en YouTube-kanal simpelthen, hvor du lærer folk om økonomi, aktier og kryptovaluta. Det kan godt være, at jeg lige skal ind på den og blive lidt klogere på det her. Men lad os lige gøre mig, kan du ikke lige gøre mig og vores seere lidt klogere på, hvad er kryptokunst egentlig for noget? Jo, den bedste måde at forstå, hvad en NFT er, det er egentlig at begynde at se på, hvad det står for. Det står for non-fungible token, og fungible, det er sådan lidt et sjovt ord, men på dansk, der vil man kunne sige erstattelig. Så når den er non-fungible, så betyder det, at den er uerstattelig. Og så det, en token er i den her sammenhæng, det er, at det er et slags ejerbevis. Så det er egentlig bare et bevis på internettet på, at du har rettighederne til et eller andet form for kunstværk. Det kan være et billede, det kan være en video, det kan sågar også være et stykke musik, men det er, det er noget, der viser til alle, at du ejer det. Men Kasper, hvorfor kan man ikke bare se det eller høre det for den sags skyld? Hvorfor er det, man skal eje det? Hvad forskel gør det? Der kan man sige, hvis man for eksempel prøver at tænke på traditionel kunst, for eksempel Mona Lisa, der hænger på et museum. Alle kan jo komme og se Mona Lisa der, men alligevel så vil der være rigtig mange, der er villige til at betale mange penge, hvis de kunne få lov at hænge det hjem i stuen i stedet for at bare gå ind og se det. Og hvis der er nogen, der kunne male en præcis kopi af Mona Lisa, altså vi snakker ikke en plakat, men en præcis kopi, hvor alle penselstrøg er helt ens, så tykkelsen af malingen er ens, så har man jo egentlig to ens ting, men alligevel så vil originalen stadigvæk være den, der kostede mest. Fordi folk er følelsesmæssigt forbundet til kunst på en måde, som man vil gerne have originalen. Men nu er der for eksempel, du fremhæver blandt andet det digitale værk Every Days af kunstneren Bibel. Det er verdens dyreste og solgt til 430 ja. millioner danske kroner. Altså, jeg forstår det simpelthen ikke. Altså, hvorfor køber man et digitalt billede til så mange penge? Altså, man skal i hvert fald have rigtig mange penge, før man bruger 70 millioner dollars på at købe en JPG-fil. Fordi det i virkeligheden er, det er bare et billede på en computer. Og i modsætning til Mona Lisa, så kan alle jo bare kopiere billedet og gemme det på deres harddisk eller have det på deres egen computer. Så det er den her hype og det her tanken om, personen, der har købt det, elsker virkelig tanken om at være den person, som hvis alle går ind og kigger på listen over, hvem der egentlig ejer det, så finder de hans navn derinde. Og jeg forestiller mig så, at han må have ret mange penge siden, at det er så meget, han er villig til at betale for det. Kasper, jeg vender lige tilbage til dig, for du sidder her og smiler lidt. Men Sammy, du er jo en af dem, der køber de her digitale kunstværker, altså ikke til 430 millioner, tænker jeg. Men hvorfor begyndte du at købe de her kryptokunst? Ja, det starter jo egentlig med, at man bliver introduceret af en eller anden. Og det var en af mine gode venner. Og så efter at have fundet lige en kollektion, jeg godt kunne lide, fordi jeg godt kan lide aktier, så fandt jeg en hund, der havde en t-shirt, hvor der på engelsk stod aktier, så der stod stonks. Og det synes jeg var rimelig sjovt. Så mest på grund af sådan affektionsværdi, og så ville jeg gerne have den. Men kunne du ikke bare se på den? Altså, hvorfor skulle du eje den? Hvorfor skulle du bruge penge på det? Det er fordi, at ved jeg ejer den her, ja, er jeg med i en større kollektion af 10.000 ejere. Så der får jeg nogle fordele, som at jeg kan være i dialog med de her andre ejere. Vi har vores eget lille
fællesskab, som er eksklusivt for os. Så det her med kryptokunst handler lige så meget om, at du kommer ind i en eksklusiv verden, hvor at man får nogle fordele, andre ikke har. Når der kommer nogle nye kollektioner i fremtiden, eksempelvis er der lige kommet nogen med nogle nødder, så måtte jeg købe dem 5 dage inden andre, fordi jeg ejede det her kunstværk. Så man får nogle fordele, og til tider også, jeg har fået mere gratis kunst ved at eje den her. Så der er fordele også ved at eje det. Så der er fællesskab, der er fordele, det er sjovt, det er spændende, men du tjener også penge på det. Hvordan hænger det sammen? Du kan i hvert fald tjene penge på det. Der er selvfølgelig også risiko forbundet i form af, at du kan bestemt også tabe penge på det, men det er jo udbud efterspørgsel. Så når først folk begynder at snakke om det, og folk, der så er populære, begynder at snakke om det, lægger det ud på Twitter, ud på YouTube, og udbuddet af hele kollektionen er jo maks 10.000, så det er alligevel ikke meget. Og så går det rimelig hurtigt med, at så vil alle have den. Og når alle vil købe den, så stiger prisen jo bare, fordi at udbuddet er det samme, og efterspørgselen stiger markant. Og så er det jo bare sådan, prisen fungerer. Jamen Sammy, jeg tror, jeg er dobbelt så gammel som dig, så nu spørger jeg igen. Handler det bare om, at så hyper vi noget op? Nu sidder du og jeg og taler om et bestemt kunstværk, og så bliver det hypet op, og så stiger prisen på det. Er det sådan, det fungerer? Altså, sagt på almen dansk, så nok ja. Okay. Og man kan jo sige, det samme gælder sig alt andet kunst. Kunst er jo det værd, som folk vil betale for det. Ja. Og pris på kunst stiger ofte. Og det samme gælder online kunst, fordi folk vil bare give mere. Interessant. Jeg vil godt lige have Kasper på banen igen. Kasper, altså nu nævnte jeg jo tidligere det der med, at den tidligere pornostjerne Katja K. vil sælge sine pornovideoer. Ja. Altså man kan sige, hun kunne også sælge nogle scener fra Lag på Las Vegas, men det er spørgsmålet om, hvem der har rettighederne til ting, fordi i princippet, så kan alt være en NFT, fordi det handler om, at inde på din computer, der er der en offentlig liste, som man kalder en ledger, som har en hel masse navne, hvortil at det her ejerskab, det ligesom er registreret. Og det vil sige, at det hun gør, det er, at hun går ind og siger, at okay, nu vælger jeg, at der er nogen, der officielt kan eje min video, selvom alle i princippet kan se den. Og det er der jo ingen grænser for, hvad man kan gøre ved. Man kunne i princippet gøre det med en idé. Altså man kunne bare sige, jamen Einsteins relativitetsteori kunne man måske lave til en NFT, fordi det handler bare om, at der er nok mennesker, der skal være enige om, at den her ting har værdi, og hvis de så bliver det, så har den værdi, som Sammy siger, som folk vil betale for den, uafhængigt af, hvad det egentlig er. Jeg har en rigtig, rigtig god idé, jeg gerne vil pitche om lidt, fordi så kan vi lige kende rigtig mange penge på det. Men kan du ikke lige hurtigt give mig et par eksempler på de mest kendte kryptokunstværker, der ligesom er blevet solgt? Jo, der er nogle rigtig sjove, fordi der var Everyday, som jeg nævnte tidligere, som er det dyreste, det er der til ca. 70 millioner dollars. Så er der også den første tweet, der nogensinde er blevet lavet på Twitter. Den er blevet solgt for 3 millioner dollars næsten. Så det er jo også helt vildt. Og så er der en trend med kendte basketballspillere, der laver gode skud. Især dunks har rigtig meget værdi. Og der er et LeBron James dunk fra NBA, det er blevet solgt for 208.000 dollars. Og det er altså igen, det er et videoklip, som alle kan se, men der er en eller anden person, som har tænkt, jeg vil gerne være den, der står som ejeren på det her klip, lige præcis det her klip. Tusind tak til dig, Kasper Jacobsen. Jeg tror, jeg er blevet en lille smule klogere, men ikke helt. Jeg vil godt lige, bare lige helt kort fra dig, Lisbeth. Er der ikke et men? Altså, er der ikke nogen ulemper i den her kryptoverden? Jo, det er høj gevinst er oftest forbundet med høj risiko. Og man kan sige, selvom at der er langt størstedelen går op, så jeg har personligt selv set noget gå for pris 8 til 2 på et par dage, så det var jo mange penge væk på kort tid. Så det er både sjovt, og risikovillighed er også vigtigt. Tusind tak for besøget, Sammy. Tak. Ja, selv tak. Hej hej.